denn? Ja. Im Gang selber wir schau da. Auf einem Bilder, ich wohne auf einem Bilder. Wie meint er denn? Den hat er. Ja, ich habe gesagt, ich habe gesagt, ja. Ja, aber du hast nicht in der Arme. Eine Lehre. Wir haben eine Lehre. Der står vi nu. Ja. Det er det. Den står lige her bag ved mig. Rager godt op i landskabet. Omkring 7 meter høj er den. Og tidligere, eller første omgang, bestilt formodentlig af Louis Poulsen, som havde til huse herinde på Nyhavn. Og der var i starten af 60'erne, der skulle de bygge om herinde. Det vil sige, de ragede det gamle baghus ned hernede inde. Og der blev der altså frigivet noget materiale, og det var blandt andet den her meget store fyrbjælke. Og den har de altså bestilt Henry Heerup til at komme og lave en skulptur ud af. Og det fik Heerup en mand og en kvinde ud af, som man kan se her bagved. Kvinden, der står oven på hovedet af manden. Og han har så også formodentlig samtidig fundet nogle ting rundt omkring, som han har sat på som sådan en anden skraldemodel. Og så er den bemalet, sådan at vi nederst har en indianerhøvding. Og øverst har sådan en hvid kvinde, eller lys kvinde med mørkt hår. Hvor har I fået den fra? Jeg vil jo godt sige, kommer jeg fra Nyhavn 11, men efter Hero, så plejer det ikke at være gratis. Det der. Nej, altså det der er sket, det er jo den dejlige situation, at vi har købt skulpturen. Efter Louis Poulsen flytter ud, der køber Lemvig Müller sig ind, og har været her i mange år. Og det er Lemvig Müller AS, vi har købt skulpturen. Hvor skal I tage? Ja, det skal jo til Rødovre nu. Nu skal noget at rejse. Det er den første rejse, formodentlig skulpturen er på, fordi det er, at vi mener, at den er skabt her til gården. Så nu skal den rejse til Rødovre, og fremover forhåbentlig komme til at bryde her på museum. Og det er jo en spektakulær skulptur at have. Den skal formodentlig stå udenfor, ligesom den har stået godt og vel 50 år udenfor herinde. Men i første omgang bliver den lagt ned, for vi skal have kigget på, hvordan den overhovedet har det. Der har ikke været konservator på i alle de her år, så vidt vi ved. Så vi skal se, hvilket stand den er i, og om den skal repareres lidt og males op osv. Så skal vi finde en passende plads til den i Rødovre. Det bliver spændende. Det gør det. Meget. Jeg mener da ikke, at Herrehuset havde nogen penge. Altså Herrehuset søger jo fonde til at og erhverve sådan nogle store ting til samlingen. Det er jo sådan, at museet har en samling bestående af det her, han havde hjemme i hans lejlighed og ude i hans have. Men så har man alle årene, mens der har været museum, har man søgt at gøre den her samling mere fyldestgørende, mere komplet. Og det har man gjort ved at hente fondspenge ind. Og der har vi været så heldige, at vi har fået penge fra Lemvig Müller Fonden til at købe den her skulptur. Så det er en rigtig god situation. Det er altså samme situation som med den berømte skraldemodel. Du tænker på fotografen? Ja. Ja. Museet har igennem sin 10 års levetid haft sådan nogle succeshistorier, hvor man har været heldig, at der er nogen, der har tænkt på museet i første omgang, henvendt sig og spurgt, om man vil være med til at bevare den her skulptur ved at tage den ind i samlingen, og så også fået mulighed for at erhverve den uden, at det belaster budgettet. Thank you.
7,5. 7,5. 7,5.